kan du benytte hornet? Sådan der. Vi ved det, vi kender lyden. Satan, det er rart at høre. Jeg har engang læst en psykologibog ved en fejl. Der var noget, der hed Pavlovs hunde. Ens tænder løber i vand, hver gang man hører hornet. Og jeg tænker ikke på Ole Hjorts. Det her er en betinget refleks. Det plejer at foregå også, når Pauls starter deres musikalske udland, og så plejer folk at søde mod nødudgangen. Det er også en betinget refleks. Det har jeg ikke gjort i dag. Det skal I have mange tak for. Det er fantastisk at se, at der er så mange tonedøve til stede på én plads i Danmark. På samme dag. Hold kæft, det må sætte mange høreapparater i Vig. Det er vildt fedt for os. Men nu her i anden sæt, der har vi sådan en bonussalg op i et barn. Hvis der er nogen, der vil have koncerten i Surround Sound, så skal I gå op og æde en lille pille, som koster 700. Så hører I resten af koncerten i Surround Sound. Der er en lille bivirkning. Det er, når I kommer hjem til konen, så skælder hun også ud i Surround Sound. Det er så lige, det arbejder vi på. Og man må ikke føre automobil før år 2028. Så kommer der sat, det var sige forfra. Og helvede det her, det bliver dyrt for os at spille her i dag. Det er rut. Nej, det er det ikke. Nej, det er bare ikke. Kontrolrut. Det var ikke bare rut. Nå, nu skal jeg sættes. Mine damer og herrer, jeg blev født for cirka 23 år siden. På en lille udsted, en lille by, der hedder Sjørslev i Midtjylland. For at gøre lige præcis det, jeg skal gøre med 36 sekunder. Det er at skyde den her bas af. Trænger ikke til at høre en bas, der virkelig bliver skudt af. Så skal jeg fandme gøre det, kan jeg. I virkeligheden så er bassen jo kun chefens genvej til at få noget andet skudt af, men det har han jo selv været omkring i dag, så det behøver jeg ikke at repetere. De næste 20 sekunder, mine damer og herrer, der vil chefen svare til en soldat, der står med et maskingevær og fyrer vådeskud af rundt omkring sig med tilfældige bastoner, så pas for satan på det her, det gengalt. Som chefen han siger, selvom han er født for tidligt, så kan han godt være bagud resten af livet. Du godeste Gud i syn. Så nu er hun der fandme igen. Vi klapper ham i gang. Kan I hjælpe med det? Chef, så du skal løfte bassen. For helvede, det lyder dårligt, chef. Det er noget af det værste af mit liv har hørt. Det var sådan set ikke den, vi snakkede om. Chef, det er under al kritik. Ja, det er kraftigt, chef. Det er jo ikke sådan, du fortalte, du vil gøre os. Chef, du sagde, det var noget, du høvede hjemme på høloftet. Chef, når du står i din koralrøde hele vej, så ligner du en skulptur af Robert. Store Robert. Dog med knap så stive brystvorter, chef. Det er hverken til, det fik du lige under den her. Han ligner en bobslædekører fra DDR, hvor luften går ud af. Sådan der! Sådan der! Kan I mærke, det svinger? Så Gud! Pigen stod i et båd på et markedsplads, så lød honning her og til hver. Drengen kom til båden en skønne dag, og han sagde lille hjerte, jeg vil have. Hjerte og honning, dem kan du købe, men for penge vil jeg ikke sælge lidt. Hjerte og honning, dem vil jeg sælge mange, men for penge vil jeg ikke sælge lidt.
gik forelsket fra pigens bod med et honninghjerte i sin hånd. Og tænkte, hun er pigen, jeg vil have. Tænkte på de ord, som pigen sagde. Ja, den kan du købe, den for penge, det er ikke sødt penge. Ja, den vil jeg sætte dig. Kom for kærlighed, kan vi hjerte til det din. Ja, den kan du købe, den for penge, det er ikke sødt penge. Ja, den vil jeg sætte dig. Kom for kærlighed, kan vi hjerte til det din. Det var rent faktisk ikke helt nemt, den her. Storhed! Han er... Storhed! Jeg synes godt, det var knap højere. Jeg synes godt, det var højere. Ja! Storhed! Sat, Det er sådan, Romeriet startede. Og det endte faktisk godt.